Her har vi en fuldstændig analyse. Vi gennemgår først DM, nulpunkter, foretegnsanalyse, monotoniforhold, VM, og så har vi grafen til sidst. Vi starter med DM. DM det er oplyst i opgaven, hvor at den har en begrænsning, som siger minus 2 til 6. Derefter har vi vores nulpunkter, hvor vi har brugt solve på til en spejl. Og der har vi fået nulpunkterne minus 0,8 og 1, og vi har fået 4,8. I vores foretegnsanalyse, der har vi fundet f til 0, og der har vi fået punkterne minus 24, som vi ikke helt kunne få til at fungere, fordi hvis vi trykker her og får resultatet for selve udregningen, så siger den 16. Men vi er 100 på, at det er minus 24, så vi har lavet et eller andet deroppe forkert, men vi aner ikke hvad. Så har vi f til 0, som er 4, og så har vi en udregning på det. Og så har vi f til 6, som er 40, og herunder under monotoniforhold, der har vi fundet f mærke. Og under f mærke, der har vi sat den til 0 for at finde hældningskoefficienten. Og så har vi lavet diskriminant, og der har vi fundet rødderne, som svarer til ekstremum for vores funktion, og det er 1,66 og 0. Og det er altså for f-mærke. Under monotoniforholdene, så er f-voksne i parentes lukket, minus 2 til 4, parentes åben, og f er aftagende i parentes åben, 4 til minus 14,5, parentes åben, og så er f-voksne i åben parentes minus 14,5 til 6 parentes åben. I vores VM, der har vi minus 14,5 til 4, og det er lukket parentes til at starte med og åben parentes til slut. Til sidst har vi vores graf, som I kan se her. Og der har vi vores graf almindelig, vores tredje eller anden graf, og så har vi vores F-mærke. En virksomhed producerer en vare A. De samlede produktionsomkostninger, der er sat sammen af faste omkostninger og variable omkostninger, er beskrevet ved denne ligning. Vi har så fået et spørgsmål, der forstår at beskrive størrelsen af de faste omkostninger. Det har vi gjort herover, og derfor har vi sat GX til 0. Og derfor så får vi de faste omkostninger til at være 1000 kroner. Derefter så skulle vi tegne grafen for GX, som er den her. Og det har vi gjort. Og vi har fået grafen til det her. Men der er 1000 er skæringspunktet på y-aksen, og hældningskoefficienten er 0,333, så vil det sige, at vi ikke kan se så meget på y-aksen, hvor den skærer. Jeg skulle bestemme en tangent for et angivet punkt og følge en funktion, og det givet punkt er 2, f er 2, og funktionen vi har fået givet er f af x minus 2, x op til 2, 3x plus 6, som er beskrevet her. Og derefter så sætter vi f af x til 2, som vi har gjort her, og så regner vi den ud, og der får vi 4, som er vores f af x 0. Så tager vi, finder vi f-mærke af x, og så tager vi f-mærke af 2, som så er vores hældningskoefficient. Og her har vi så formlen for vores lineære funktion, som vi så går videre herover. Så sætter vi vores tal ind, og så har vi vores 5, som er vores f-mærke af x0, og vores 4, som er vores x0, og ja, og igen f x0, det er igen 4, og dernæst så regner vi ud og får så resultatet y lige med 5x minus 16. Som er vores tangent.